Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til tredje sæson af Paps Dinenser, en podcast om moderne bræt- og kortspil, præsenteret i samarbejde med papsko.dk, hvor du kan finde nyheder, anmeldelser, artikler og anbefalinger, alt sammen om brætspil. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i studiet i dag, der har jeg Morten Greis. Hej. Og Peter Brix. Hej hej. Og i dag, der skal vi snakke Clank, vi skal snakke Standard Clank, vi skal snakke Clank in Space, vi skal snakke Clank Legacy, og hvis vi har tid nok, så kan det være, vi skal snakke lidt Legacy generelt, fordi jeg har fingrene nede i noget nyt, og det tror jeg måske også, at nogle af de andre har. Men inden vi kaster os over brætspillenes førende, og nu bliver det svært, onomatopoetikon, så skal jeg lige høre, i en verden med så mange brætspil og så lidt tid, er der så et spil, som I to, I er særligt nysgerrige på, som I ikke ejer, og som I ikke har prøvet? Peter? Jeg er super psyched på at få prøvet Cthulhu Death May Die. Yes. Cool Mini or Nuts store Cthulhu-brætspil, med, hvis man havde været smart på Kickstarter og betalt ublu mængder for en miniature, så den spædbarns store Cthulhu-statue. Og masser af pulp og UFO'er og mærkelige nonner med guns og jeg ved ikke hvad. Jeg synes, det ser meget vildt ud, og jeg hører folk tale rigtig godt om det. Men jeg har ikke selv prøvet det, og jeg du vil gerne. Jeg vil gerne, og jeg har bare sådan en... Jeg spiller nærmest ikke nogen cool mini- og not-spil, og hver gang jeg så har prøvet det, så har jeg været positivt overrasket. Så nu glæder jeg mig til at prøve det her, så nu er jeg bange for at blive skuffet, så derfor går der nok længere tid, før jeg får det prøvet. Okay. Jamen, jeg har jo spillet et par scenarier, og altså, som jeg også sagde, da vi snakkede Cthulhu-episode, så er det jo, pulp-action skruet op til et helt overgearet gear. Altså, det er jo helt, det er sådan, nærmest lidt manisk-agtigt i sin vildskab, men også sjovt. Altså. Jeg synes, at hvis man skal køre noget pop Cthulhu, og hvor det bare også er noget med, hvor det er fedt med brandøkser og tommy guns og masser af dynamit, og nogle utrolig fede minis, så er det helt sikkert værd at prøve. Og hvornår er det ikke fedt med brandøkser og dynamit? Oh, jamen igen, skal vi føre tilbage til Cthulhu-episoden? Vi springer den over. Jeg er jo ikke vild med, Pulp Cthulhu, men hvis det skal være Pulp Cthulhu, så er Death May Die et virkelig godt bud. Morten, er der noget, du lurer på, og er det også plastiklirret? Nej, det er ikke plastiklirret, og ja, der er masser af lurer på. Der er jo altid masser af spil, man lurer på, men lige for tiden, jeg vil gå efter noget, der er sådan lige for tiden, så er det Cloud Age fra Alexander Fisters hånd. Han har lavet det sammen med en anden, som jeg ikke lige ved, hvem er, en Arno Steinwender. Og Alexander Fister kender vi jo fra, hvad er det, Mombasa og Great Western Trail og Oh My Goods og sådan nogle ting og sager. Og nu har han lavet nyt et, og han har sådan en campaign mode indbygget i det, så det gør, at det er sådan et resource management engine building ting med kort og ressourcer og så videre, der har en campaign mode med nye regler, der kommer til. Jeg tror, det er sådan måske lidt af hans Orleans Stories eller Expedition to New Deal eller sådan noget, eller campaign-moden fra Oh My Goods. Så det synes jeg ser spændende ud, ikke fordi der er sådan, eller så har sådan store ting, sådan, men det, der er bare sådan et eller andet, sådan, noget Eurogame-ish med campaign-mode, som jeg synes er spændende. Jamen, jeg har lige slået mit Maracaibo op på bordet derhjemme, og tænkt, det har nemlig også præcis et dæk på 100 kort, hvis man vil køre campaign. Og det er altså... Og det der med sådan gøre, nu har vi snakket, skal vi måske snakke Legacy senere, ikke? Men det der med at gøre, altså den lillebror en campaign-version, ikke? Så man kan gøre helt enkelt og uden klistermærker og afbrænding af kort, det er jeg lidt fascineret af, faktisk. Ja. Ja, det er også en sjov måde netop at snakke replayability på, at have det på den måde, i stedet for bare, at det ligger i en variabel opsætning, så hvis vi spiller Catan, og vi har en ny spilleplade hver gang, så at have det på den her måde, at der er en form for progression i den måde, man får adgang til reglerne på, at man bygger det ind i en campaign mode. Jeg synes, det er meget spændende. Jeg glæder mig til at få fingrene i det ved lejlighed, og få det spillet. Ja. Jeg har bare det problem, jeg synes ikke, Fister laver spændende spil. Ja, så har du et problem. Det er ingen tvivl om det, Peter. Men man skal jo være i Eurogame mode. Ja, man skal jo være i Eurogame mode. Andet kan jeg jo ikke sige. Isle of Skye kan jeg godt lide.
Ja. Men og jeg har ikke prøvet Great Western Trail. Det, hvad hedder det? Jeg var ikke særlig vild med Broom Service. Jeg har solgt mit Oh My Goods. Åh, det var jeg glad for. Så ved jeg ikke Port Royal, om det overhovedet er et spil, som... Altså, det er jo meget light spil. Jeg synes, det var lidt kedeligt. Men det er også et light spil. Og Mombasa var jeg heller ikke særlig glad for. Så jeg ved ikke. Jeg har åbenbart bare ikke et særligt stort fisterformet hul i mit hjerte. Det kan lyde forkert på mange måder. Men altså, jeg kan jo konstatere, at Port Royal, var det tre udvidelser, det fået, og nu får det en revideret udgave, der kombinerer det hele. Ikke? Så der er jo en helt klart en fanskare, der taler ret godt om spillet. Jeg har ikke spillet på spillet, jeg har det en masse stunde. Så det. Ja, jeg spillede det faktisk en del, og så blev jeg sådan lidt, gider jeg faktisk spille det? Og jeg har faktisk også, jeg tror, jeg faktisk har doneret mit til Festival Reallocation for et par år siden. Og så nu kan jeg bare sidde og synes, det er sjovt, at han selvfølgelig i bedste Easter Egg-stil, så er Port Royal en markant port i Maracaibo. Så det er ligesom den der intertekstualitet, der nogle gange er lidt sjov, når man begynder at følge folk, der har et vist CV og har en del spil på samvittigheden. Ja, det er meget sødt. Mm. Det er lidt ligesom, Essen er meget overrepræsenteret som by i en del brætspil. Præcis. Ja. Ja, der var nogen, der sad og kradsede sig i håret, da de åbnede deres standard Pandemic første gang. Essen alligevel. Berlin kan jeg forstå, men Essen, nej, det er godt nok særligt. Essen alligevel, det er lidt mærkeligt. Ja. Okay. Det kan være, der ligger et Center for Disease Control eller sådan noget der. Bestemt. Det kan være, I kan hjælpe mig med to, fordi jeg har skillet til to spil, som jeg er sådan lidt nysgerrig på. Og det ene, det er sådan en... Altså, det er begge to højt rangeret på Board Game Geek titler og sådan noget, men det er meget forskellige spil, tror jeg egentlig. Det første er Root, som jo bliver beskrevet som værende et krigsspil og area control med dyr, som alle sammen... Sådan nogle antropomorfe væsener, som alle sammen har sådan særlige skillsets og særlige måder og taktikker og sådan noget, og det lyder vildt fedt, udover jeg ved måske ikke helt, hvordan jeg synes, at sådan dyrt fra Hakkebakkeskoven og Per Plysvold, de sådan skal battle hinanden. Det er fordi, du har fat i den forkerte tegneserie. Du skal jo selvfølgelig have fat i tegneserien Kloro i stedet for, fordi der vil du jo se denne her sådan, talende dyrverden, som jo er skrevet i et post-anvandenskrigs Frankrig eller Belgien, hvor du har den her invasion af rotter, der er jo noget sted af en par fraser over... nazisterne, fordi vi er jo trods alt lige efter siden af 2. verdenskrig, der får du et langt tydeligere billede af, hvordan du kan bygge historier op med stridende dyr, stridende antropomorfe dyr, så det kan sagtens gøre, man skal bare finde de rigtige tegneserier. Så som sagt, Kloro, gå på biblioteket og lån Kloro og de sorte rotter i særdeleshed, så forklarer det en hel del, og ellers så skal du til Gammelpot, den hemmelige dal, hvor du, Gammelpot, jo finder denne her dal med talende dyr, og der finder du også ud af, at de har jo konstante stridigheder, fordi rovdyrene har jo svært ved ikke at blive fristet til at spise de planteædende talende dyr, og du har faktisk bringet det grusomme scener, der tydeligvis indikerer, at da skurken, ligesom Gammelpot, ankommer til dalen, at han mobiliserer de onde kødædere, og de på visse tidspunkter faktisk har spist deres planteædende medborgere. Så... Ved du hvad, jeg får mega flashbacks til min barndomsbibliotek, fordi jeg har både læst Gammelpot i den hemmelige dal, og jeg har også grindet Kloro. Sådan. Hvor der nemlig også er, ja, du har ret, og nu får jeg helt det helt traumatisk dukker op igen. Jeg kan ikke huske, for i Kloro, der er der også, de æder også hinanden. Yep. De her søde dyr, de slår hinanden ihjel, og de æder hinanden. Det er det ikke, du har den, der hedder... Gør de også det i Root? Ja, det, jeg vil sige, at jeg tror ikke, de tør tage skridtet fuldt ud og indikere det i samme omfang. Så her er nøjst til mødes bare med at myrde hinanden på grusomme manier i krige, kampe og asymmetrisk krigsførelse. Ja. Ja. Og er det fedt? Ja, det synes jeg. Jeg tror, at den store hurdle et eller andet sted er jo formidlingen af spillet, for du skal forklare fire spil for at spille et spil. Ja. Fordi du skal gennemgå alle de der regler, der er. Når man over den hurdle, så synes jeg faktisk, at det er et fint spil. Men jeg kan ikke se, hvorfor det er så prominent i forhold til assorterede andre coinspil fra GMT for eksempel, andet end at temaet åbenbart gør, at så har vi nemmere ved at slutte, fordi at jeg vil også gerne spille asymmetrisk krigsførelse bare om gallerkrigene eller om
altså 400-tallets England og så videre. Så der er et par coin-titler, jeg synes, er mindst lige så spændende, ikke? Men stregen gør meget for Root, så den visuelle ting, og det gør nok også, at det er nemmere for mange at acceptere, fordi de ikke føler sig bundet af en historisk vinkling, som de andre spil ligger op til. Ja. Og man kan stadig, og det er min sidste pointe herinde, Peter, også får noget taletid, det er, at jeg synes, at de fraktioner, der er, at den fortælling, der er om, hvad det er, de gør, og hvordan det fungerer, synes jeg, er spillet for formidlet rigtig, rigtig godt. Altså, jeg kan se, hvad det er, at fuglekongedømmet gør. Jeg kan se, hvad den ensomme vagabund, hvad det er, hans fortælling er. Og det synes jeg er et stærkt element, at man er ikke i tvivl om, hvad det er for historie, der bliver fortalt om de fire fraktioner. Ah, fedt, fedt. Hvad siger du, Peter? Har du spillet Root? Nej. Så det var egentlig fint, Morten havde en masse at sige om det. jeg har spillet Vast, den første, Crystal Caverns, og det er det tætteste, jeg kommer på at spille noget så asynkron. Okay, men der, det er jo der, hvor man den ene spiller hulen, og de andre spiller eventyren, der løber ind af. Ja, der er en hule, og der er en drage, og der er nogle monstre, og der er en eventyr, og ja, forskellige måder at vinde på, og forskellige regler for det. Og jeg var mere forvirret, end jeg var glad, mens jeg spillede det. Men det er også fordi, at man kan ikke lade være med at prøve at forstå, hvordan alle andre spilleres regler er. Og det behøver man måske ikke gøre. Man må bare acceptere, at de andre ikke snyder, når de kan ting, du ikke kan. Det er sandt. Så det er jo samme designer, er det ikke? Er som Root? Jeg tror det. Det er i hvert fald begge to Leder Games, ikke? Jo, det er begge to samme forlag, hvis det ikke er samme designer i hvert fald. Så det er samme forlag. Ting, vi burde have researchet her, men nu vidste... Ja. Men jeg ved, at Mortens medvært fra Lænestols rollespil, Elias, er ufattelig glad for Root, og vil rigtig gerne spille Root. Så må ikke jeg få det prøvet en dag. Fedt, fedt. Aha, så må du melde tilbage. Nu lyder jeg og undersøger ting. Nej, Root har, han er med ind over Leader fra Leader Games, der udgiver det, og har lavet Vast. Han er med ind over på udvidelse til Root, men det er en Cole Verde, hvis du udtales korrekt, der står for selve Root. Okay. Så fik vi det på. Som jo er ham, der er inde over Pax Pamir, sammen med, what's his name, ham, der ikke er så populær for tiden. Det er, nu har jeg glemt hans navn, det er, nej, det har jeg glemt faktisk, hvad han hedder, ja. Phil Eklund. Phil Eklund, ja. Men det er også... Det er de to, der står bag Pax Pamir. Ja, og det er jo også meget asymmetrisk. Hvorfor er Eklund nu ikke populær? Det kan vi tage på den anden side, eventuelt. Jeg tror, det er en hel episode, Peter. Okay, der er noget, jeg ikke har fulgt med i der. Så det, okay. Den tager vi off. Du får et link herefter. Præcis. Cool. Okay. Nu må jeg sætte os til at komme videre. Men er der nogen af jer, der har spillet det, der hedder Anachrony, som jo lige har kørt en... Eller folk, jeg kan se, at folk er begyndt at få deres genudgivelse Kickstarter-ting. Nej. Og det, jeg har set... hypet ret meget, men jeg ved sgu ikke... Ja, jeg har ikke rigtig... det er meget forskelligt, hvad folk siger, men det er vundet en masse priser, og det ser også lidt spændende ud. Og det har Tug of War som mekanik, og det elsker jeg. Jeg har stødt på det flere gange, men nej, jeg har heller ikke haft lejlighed til at spille det endnu, så det er et område, hvor jeg rammer blank. Ja, jeg er imponeret over, hvor... Altså, det ligger alligevel nummer 49 på Board Game Geeks mest populære spil, ikke? Mm-hmm. Og det er sådan lidt... Jeg tror jeg ikke, jeg ser ikke nogen snak om det. Altså, det er ikke fordi, jeg kender nogen, der sådan har råbt højt om, hvor er Anachrony fedt. Jeg har set folk få deres nye Kickstarter, og det, altså, det ser lækkert ud, og jeg har stået med æsken i hænderne og tænkt, den her æske er enorm, og jeg vil have den, men jeg ved ikke mere om den. Altså, jeg har jo altid undret mig over, ikke, at æsken, den, altså, det er jo ikke sådan en æske, altså, hvis man kigger på, hvordan looket er, i hvert fald på den version, jeg har set, så er det ikke en, der signalerer, at det er exosuits and time travel, som bliver beskrevet som. Altså, det har sådan et mærkeligt symbol på. Altså, mærkeligt trekant, der ikke kan eksistere, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Nå, ved du hvad, vi må stikke det lidt ud. Hvis der er nogen derude, som ved noget om Anachrony, og om det er fedt, så send os en mail. Jeg vil gerne vide det, inden jeg går ud og smider formuer efter nogle Kickstarter, der samler støv et eller andet sted. Nå, videre, fordi i dag, der skulle vi jo faktisk snakke Clank. Et spil, der i år fylder 5, og hvis deckbuilding, eventyr, looting, hurtigt kastet nye versioner af sig, og så er det rykket ud i rummet, og begge to ligger sådan pænt placeret som nummer 69 på Board Game Geek,
og det er et spil, jeg ikke har fingre i. Så kan I hjælpe mig lidt på vej. Morten, forklar mig lige. Ja. Clank. Godt. Det er en deckbuilder, der med med en tilhørende spilleplade. Så, hvad skal jeg sige? Hvis vi allerede ved, hvad en deckbuilder er, her snakker jeg sådan noget som Star Realms og Dominion og Ascension, det der med, at du har en kortstak, du spiller kort derned, der tillader dig at være nye og bedre kort, så du hele tiden forbedrer dit kortstak, indtil du begynder at købe pointkort, så du kan vinde spillet. Det er sådan deckbuilding meget hurtigt fortalt. Så det er hele tiden det der med, at det er et spil, hvor man jo prøver at manipulere den kortstak, man trækker sin kort fra, ved at købe nye kort og kassere dårlige kort derfra. Og de fleste af dem eksisterer jo i et abstrakt rum, hvor man bare spiller sin kort ned, de repræsenterer ting, som i Dominion, så som en flok 20, en heks, en kovermønt, et fyrstedæn. Og de har sådan forskellige ressourceeffekter i spillet. Men der er ikke sådan en konkret effekt af, at du flytter rundt på nogle brækker på et bræt, for eksempel. Men det er så der, hvor Clank kommer ind og gør noget ekstra i forhold til en helt ren deckbuilder, som er Dominion. I det, at du nu har en spilleplade, du bruger din kort til at bevæge dig på. Sådan, at du spiller stadig kort ned for at erhverve nye og bedre kort, men du kan også spille kort ned for at flytte din brik på brættet. Og du spiller nu kort med bevægelsesværdier ned for at rykke så langt, men du skal også nogle gange passere nogle låse eller nogle goblinger, og så skal du også spille nogle ressourcesymboler ned, der tillader dig at passere låsen eller goblingerne for at komme ind i nye rum. Og det gør også, at du kan nu købe kort på forskellige måder, til dels ved at købe dem ved at bare smide kort ned, spille din kort ned og erhverve nye bedre kort, men du kan også komme ind i steder på brættet, der tillader dig at erhverve et bestemt kort. Så det, jeg holder meget af ved Clank, er den der sådan interessante kombination af den her sådan meget abstrakte struktur, som deckbuilderen har, at det eksisterer i et rum, i et ikke-rum, hvor kortenes placeringer og effekter osv. ikke har nogen konkret effekt, og så har det lige pludselig et rum ved siden af, hvor de to rum, eller de her to arenaer, påvirker hinanden, fordi der, hvor jeg står, kan påvirke, hvilke kort jeg har adgang til, hvilke kort jeg har osv., påvirker, hvad jeg kan gøre ned på brættet, og der er sådan, det, jeg synes, det bliver ret spændende, når man har sådan to arenaer sidestillet med hinanden, der har den her effekt, og det er så charmen for mig ved Clank. Noget af det andet charmerende ved Clank er, at vi er jo en flok eventyr, der skal ned i skatte, men ned og samle skatte op i hulet, som det hører og bør sig, og når man bevæger sig rundt dernede, så under visse omstændigheder, så støjer man, man rasler med sit udstyr, eller man klanker på engelsk og noget helt tredje på tysk. Og det gælder selvfølgelig om at få fat i det bedste skatte, inden dragen vågner, og på et vist tidspunkt, afhængig af, hvor meget der er blevet restet, hvad der er blevet samlet op, så vågner dragen, og så gælder det om at komme ud, og så har man så at sige så og så mange ture til at nå ud af spillet, og, eller op til overfladen, og gør man det, jamen, så ser man, hvem har så de mest værdifulde skatte af dem, der nåede op til overfladen, det er dem, der har vundet. Og det er sådan essensen i det, og så er der som sagt nogle sjove ting omkring, hvor dybt tør man gå for at samle skatte, for jo dybere nede man er, desto sværere er det nu op til overfladen, men til gengæld så er der også en god chance for, at alle de nemme skatte tæt på overfladen hurtigt bliver taget, og så er man nødt til at gå dybere ned, og så fremdeles. Så der er sådan nogle forskellige afvejelser af det, og jeg synes, det er et rigtig, rigtig hyggeligt spil at sidde med. Ja. Hvad siger du, Peter? Er det deckbuilding-delen, er det temaet, eller er det push-your-luck-elementet, som gør det for dig? Fordi du kan også godt lide Clank, kan du ikke? Jeg er helt vild med Clank, specielt i hvad kan man sige, vanilla-basisudgaven. Og jeg vil sige, for mig der er det er rigtig meget blandingen af push-your-luck og deckbuilding. Der er bare et eller andet, hvordan skal jeg sige det? Dominion er en deckbuilder, som er et kortspil, der handler om at spille kort. Ja. Der er et eller andet tema på, men så kommer der sådan noget som Thunderstone, der prøver på at smide et dungeon element ind over, der sådan nogenlunde virker, men det er stadigvæk et spil med nogle kortbunker, hvor du køber kort for at købe kort, så du kan købe kort. Og det, jeg synes, Clank gør rigtig godt, det er, når du har den her spilleplade, hvor der er et slot og en dungeon på, som du bevæger dig rundt i, det gør det bare meget mere taktilt, hvad du laver. Så for mig sker der et eller andet i, at når jeg rent faktisk rykker rundt på brættet, det giver mening for mig, hvorfor det er, jeg sidder og samler kort, hvor jeg for eksempel synes, Dominion godt kan blive lidt kedelig. Star Realms er et andet spil, som også gør det godt, fordi jamen, der er det ikke bare kort, der er det en rumflåde, jeg sidder og bygger op, ikke? Hvor Dominion, der er det nogle gange er det en person, og nogle gange er det en bygning, og nej, jeg forstår det ikke rigtigt. Og det er det, jeg synes, Clank gør godt. Ja. Det gør det meget taktilt, hvad det egentlig er, jeg sidder og laver. Ja.
Okay, Dominion har jo, lider vel også lidt under det der med, at det bliver meget et hvad hedder det, et solitært spil, ikke? At man sidder bare og bygger sit eget, ikke? Og kører sin egen combo, ikke? Hvor man her jo tydeligvis kæmper om de samme skatte nede i dungeon, og hvor man i Star Realms, eller man skal pryle en modstander med sin rumflåde. At det er måske der, hvor jeg også, altså jeg kan godt lide Dominion, men det er lidt en solo-oplevelse, man sidder og spiller sammen. Ja, det jeg er enig. Så det er, altså, det er et dejligt spil, Clank. Det er det. Okay, kan I, hvis I sådan skal kridte op, hvem det er til, hvor lidt tilgængeligt et spil er Clank sådan på noob kontra, altså hvor nemt er det at samle op og spille Clank? Er det for os, for casual gamers, og hvis bare man har lidt fantasy-smag? Ja, det synes jeg. Ja, jeg vil ikke kalde det gateway-spil, men altså gateway plus-agtig, hvis det er en priskat, eller en ny kategori, en kompleksitetskategori. det vil jeg sådan set give det ret i. Altså for mig er det sådan, det hører lige akkurat til inde i gamersegmentet, altså casual gamers og gamer, der har familie, der godt vil spille ting med gameren, så længe gameren står for at forklare regler og sætte spillet op. Det her er lige akkurat i min optik, det er nok for komplekst til, at det ryger over i familiespilsektionen. Altså det er sådan lidt mere avanceret end Dominion, lidt mere avanceret end Seven Wonders. Det er lige det der skridt mere end den gennemsnitlige ikke-gamer-familie generelt er glad for at spille. Så den ryger lige tak op, og så har den som sagt et tema, som et eller sted er nemt tilgængeligt, fordi dungeoneering i nuomstunder er så gennemsyret inden for vores hobbykultur, så de fleste kan genkende temaet, men der er stadig uden for hobbykulturen, er der stadig folk, der står af på dungeoneering som tema. Altså, vi oplever for eksempel der, hvor jeg arbejder, er jo, at folk kan komme ind og meget specifikt, jeg skal have et brætspil, men det må ikke være noget rollespil. Altså underforstået, det må ikke have et fantasy-tema. Og så ved man, okay, fint nok, det kan vi godt klare. Der er masser af ting som Power Grid og andre fantastiske spil, der kan dække den del. For at nævne noget tilfældigt. Det er meget sjovt, ikke, for jeg tænker netop det der med, altså jeg tænker egentlig, at temaet, det gælder om, at du skal snitte ned i hulen, og så hive de fedeste skatte med hjem, inden dragen vågner. Ja. Det er meget catch-all, altså. Det er det, men jeg tror, at der er noget omkring lydighed, at fantasy som genre er stadig sådan ikke helt lydigt, og derfor så er der folk, der sådan, når de skal berettige, at de spiller spil, så skal det mindst være sådan at have et strejf af noget alvor et eller andet sted. Så det må ikke være for eventyrligt, fordi så ryger det lige pludselig sådan to trin ind på lydighedsskalaen, ikke? Altså både et spil og fantasy. Altså det er... Ja. Jeg kan godt se det. Det kan man. Det er helt pinligt. Ja. Og så bliver Clank lidt tand mere familievenlig af det streg, som er sådan en hyggelig, sådan lidt næsten sådan lidt fransk inspireret tegneseriestil. Mm. Hvor at for eksempel, nu ved jeg godt, jeg har sagt Thunderstone på gangen, men the comparison is apt. det er noget mere pathfindersk, med krumme luer og voldsomme monstre. Så Clank rammer ligesom ned i noget hygge der, hvor tegningerne ser rigtig dejlige ud. Peter, du har også prøvet Clank in Space-versionen også, og har inden vi tilføjer personen fortalt, at du så også har solgt det igen. Ja. Kan du lige kridte op i forhold til, er det bare fordi, at de ligner hinanden for meget, og du hellere vil tæve orker, end hvad end man laver i Space-versionen? Eller? Ja, altså jeg synes, de ligner hinanden rigtig meget. Så den helt store selling point for mig var variabel baneopsætning. Ja. Hvor at Clank har en spilleplade. Den er vist nok dobbeltsidet, som jeg husker det. Nu har jeg spillet rigtig meget Clank Legacy, så jeg blander måske lige pladerne sammen. Men den er statisk. Altså, der er kun, den kan kun sætte sammen på en måde. Det er en foldeplade. Og Clank in Space har så et puslespils sammensætning, så du kan ligesom bygge din spilleplade på mange forskellige måder. Og det synes jeg, altså det var ligesom et selling point for mig, men det viste sig, at det betød i virkeligheden for mig ikke nok. Og så synes jeg, at hyggelig dungeoneering er for mig mere noget, der skal foregå i en hule med en drage, end det skal foregå på et rumskib med en mecha-drage. Fordi det var så store nye tanker, de tænkte, at det er bare en robot-drage. Ja, altså,
Det er i hvert fald sådan, jeg lige husker det, og der sidder sikkert en eller anden derude og råber af mig nu og siger, nej, det var slet ikke sådan, det var. Men det var i hvert fald nærmest der, hvor det var ligegyldigt, at det var, altså, at det var teknisk set var i rummet. Alle kortene var jo selvfølgelig space-themed, ikke? Men i stedet for at være dungeon-themed. Men ja, jeg synes ikke, der var stor nok forskel. Og så havde jeg allerede investeret i en udvidelse til et almindeligt clank, og så var det sådan, hvis jeg kun skal beholde lidt af dem, så bliver det almindeligt clank, for det er det, jeg elsker. Selvfølgelig. Cool. Peter, du nævnte også lige, at du har spillet Legacy-versionen, ikke? Den ja. Kom i 2019, og fordi i 2018 og 2019 og 2020, der skulle alle kendte spil, de skulle have en Legacy-version. Og Morten, du har ikke været der. Nej. Men Peter... Ja, du er jo ikke sådan. Altså du siger du har lige sagt, at du har spillet meget Clank Legacy. Ja. Men det er som om, at du har ikke helt hjertet med, har du? Nej. Altså så Clank Legacy er sat i Acquisitions Incorporated settingen, som og hvordan var det nu vi sagde, Morten? Det er en podcast. Ja, det er en podcast med nogle fantasyforfattere og nogle folk fra Wizards, dem der udgiver D&D, så det er, så spiller deres egen særlige Dungeons & Dragons kampagne om eventyr som franchises, hvor en eventyrgruppe er en franchise, der ligesom ja, bliver til en virksomhed, der drager ud og skaffer ting til folk osv. Og det har man efterfølgende valgt at udgive også, som altså som en officiel D&D-bog, så der er simpelthen en Dungeons & Dragons Acquisitions Incorporated-bog, og den her setting er ligesom andre sådan en transmedial setting, det vil sige, den findes også i noget tegneserieværk og lignende, altså på forskellige platforme, kan man sige. Ja. Og det er sådan meget kort, hvad jeg har at sige om Acquisitions Incorporated, fordi det er lige en subgenre af fantasy, der ikke har fanget mig på nogen måder. Så. Okay. Yes. Men det er i hvert fald, der er Clank Legacy sat i den setting. Og det er sådan set fint nok. Den adskiller sig fra almindelig Clank ved at være quote-unquote sjov. Altså, det er jo pisskægt, at der er et monster, der er en random encounter table, som er et bord, du randomly encounter, men det er også et random encounter table er også, altså, det er det niveau humor, vi er på. Altså, det er gerne punch. Det er munchkin. Det sagde du, og ikke jeg. og det er i stedet for bureaucracy, fordi du jo er en franchise, så der er jo selvfølgelig en masse papir, du skal skrive under på, så er det jo bureaumancy, fordi at så er det jo sjovt og magi. Det er en trolddomskunst, der kun bureaukrati, ja, så du har bureaukrati magi. Præcis, ikke? Og det er alt sammen, det kan man alt sammen sidde og trække lidt på smilbåndet over. Humor kan ramme eller ikke ramme. Jeg har fnist nogle gange undervejs, og jeg har også nogle gange rullet med øjnene. Det er sådan, det er hvad det er. Så spillepladen er måske dobbelt så stor som Clank-spillepladen. Ikke nødvendigvis til i de første spil, men selvfølgelig kommer der klistermærker på. Kæmpe spoilers. og så samtidig så er der er sådan en kampagnebog. Du ved, i bedste svær trolddomstil, når du kommer hen på det her felt, så læser du sektion 61. Og de er, i min optik har de været alt for rundhåndede med de her tags, der ligesom gør, du skal ind og læse noget. Så det, jeg mener, det er et almindeligt spil Clank. Det tager rimelig tight 3 kvarter at spille. Super fin længde til et spil Clank. Vores spil Clank Legacy tog, da vi var hen mod slutningen, vores sidste spil tog 3 timer. Wow. Og så lang tid må spil Clank simpelthen ikke vare. Altså, et legacy-spil nærmest ikke var vel? Altså. Nej, altså, og sådan var der flere gange. Altså, spillene bliver selvfølgelig længere og længere, det gør de også, når jeg har spillet Pandemic, og hvad jeg ellers har spillet legacy-spil, og det er fint nok, men det er bare, det bliver for langt, og det bliver for mange ting, man læser, hvor man skal tage nogle beslutninger, der viser sig i sidste ende ikke at have nogen betydning for det spil, du sidder og spiller, eller for legacy-delen i det hele taget, men så er sådan noget, nu kommer dragen, og den truer dig, og så skal du vælge, om du vil true den tilbage, eller om du vil være lidt nej, og så har det betydning for, hvilket af 2 kort, der kommer ind i spillet, men du ved ikke, hvad det betyder, før du har set kortet, der får ind, og du ser ikke det andet kort. Så sådan lidt, du tager nogle valg på en baggrund, som du ved ikke, hvorfor du tager de valg, og det betyder, at igen, der er lidt munchkin over, at du får bare nogle kort, fordi du får nogle kort med ind i dit spil.
Og så den sidste ting, der virkelig gik mig på, det er, at fordi det jo er et legacy-spil, så er der ting, der bærer over fra spil til spil. Og en af de ting, der bærer over, det er, hvorvidt du kommer hjem, eller om du bliver spist af dragen. Hvis du bliver spist af dragen, så får du 0 point ja. I det spil, du har spillet. Og det altså, når vi andre ligger og scorer en 80-90 point, og der er sådan en scoreboard, der går hele vejen ned og viser alle de, nu kan jeg ikke huske, om det er 10 eller 12 gange, man spiller i Clank Legacy, så kan man godt regne ud, at den ene samlede pointsum har en betydning til sidst. Så når du får 0 i et spil, så føler du dig virkelig sat bagud. Det er så, hvad det er. Det bærer så over til næste spil, så du får lige et kort ind i dit dæk til næste spil, som er, at du har du lider af necrosis, fordi du er blevet genoplevet af necromancer. Så, og det betyder bare, at du er dårligere i det spil, indtil du får sluppet af med den curse. Og det er sådan en, jeg slår dig lige oven i hovedet, og så slår jeg dig en gang til oven i hovedet. Og det synes jeg er et dårligt spildesign. Og sådan er der bare nogle ting undervejs i Clank Legacy, som straffer dig for, at du sidder og prøver på at have det sjovt. Og det synes jeg ikke er okay. Ja, for det er skyldt, jeg spørger om, gør det, altså Clank, ikke? Så nu, vi snakkede før om, ikke, at den har et klart push-a-log, ikke? Hvor dybt tør du gå ned i hulen, fordi så er der længere til overfladen, men skatten er federe. Jeg kunne forestille mig, at hvis jeg netop skulle køre det kampagne, og vi skulle måle til sidst, hvem der var den fedeste eventyr, at så ville det også gøre, at jeg ville spille mere defensivt, eller mere forsigtigt. Er det din oplevelse? Altså det kan man sige, det gjorde jeg langt hen ad vejen, og jeg vandt en del spil på det, så ja, det er klart min holdning. Også, hvis man føler, at man får smæk, ja. Eller dobbelt smæk faktisk, hvis du ender med, hvis du taber, ikke, så gør det jo, at folk, altså i fodbold, ikke, så vil folk, de vil hellere vinde et point i uafgjort, end de vil tabe, ja. Hvor de ingen point får, ikke? Ja. Jamen det er det, og sådan er der bare en masse ting i Clank Legacy, så det bliver for langt i de enkelte spil, og så har det her element af at slå dig oven i hovedet, og et element af let munchkinning, som jeg ikke er sådan rigtig glad for. Okay. Men altså, vi har spillet vores kampagne færdig, og har hygget os flere gange undervejs, så det er jo ikke all bad, men det er bestemt heller ikke as good as it could be. Nej. Og lidt ærgerligt take på et ellers hurtigt chipped og ret sjovt spil. Ja, det synes jeg. Ja. Jamen, det var så, Paps Nenser anmeldelsen af Clank Legacy. Fyr endelig løs, hvis I har haft en federe tid med Clank Legacy. Jeg synes ikke, Peter har spoilet så meget, men det lyder helt sikkert som, at jeg har ikke været helt op at ringe. Jeg skulle til at sige, jeg ser jo folk på Facebook, der elsker det. Altså, så igen, Alexander Fister og Clank Legacy, der er måske nogle gange bare ikke helt enige med flokken. Du kan ikke elske det hele, Peter. Nej, det er man ikke. Jeg vil gerne. Okay. Skal vi lige runde? Har I fingre i nogle andre, hvad hedder det, legacy-spil her i starten af det nye år? Det er lidt sværere at spille, og jeg vil sige, min Pandemic Legacy sæson 0-kampagne, den er det desværre også gået en lille smule i corona-hi, men det har fandme været fedt indtil nu. Altså, jeg har en Pandemic sæson 0 stunde klar, og jeg har en King's Dilemma stunde klar, og jeg er ikke kommet i gang med nogen af dem, fordi at ja, på grund af corona, så har vi udsat så jeg har dem stunde klar. Jeg kan simpelthen sidde og kigge på dem herfra og bare konstatere, at de står der, og det bliver spændende at få dem på bordet. Jeg glæder mig meget til det, men vi skal lige kunne mødes under nogle andre forhold end de nuværende. Ja, klart. Hvad med dig, Peter? Noget andet legacy, som du brænder for at få gang i, når nu at muligheden byder sig? Eller som du bare kan spille med Camilla? Altså, jeg har en Pandemic Legacy sæson 0 stående. som jeg har spillet en prolog til, og så lukkede Danmark ned. Vi er længere. Jeg frygter lidt, at næste gang skal vi spille prologen igen, fordi der måske ikke gået så lang tid, så vi lige skal minde hinanden om, hvad det var, de nye fede ting var. Ja. Men nej, ellers det tætteste på noget legacy, jeg ellers har, som jeg håber, jeg kan spille med Camilla, det er det nye Alien-spil fra Guild Force 9, som ikke er legacy, men dog har en kampagne-mode. Det er jo kampagne-mode, det er noget andet. Den har jeg også. Den gider mig. Jamen, det er ikke legacy, det er et kampagne-spil. Jeg skal bare lige lime
er det 18 eller 24 aliens, der skal lime sammen først. Så det var nok et år eller to. Jeg var så ærgerlig, da jeg åbnede æsken og opdagede, fuck, jeg skal lime figurer. Så var jeg ud og købe en lime, altså det... Der var en grund til, at vi ikke spiller Games Workshop-spil. Ja, men det er ikke et Games Workshop-spil. Ja, nemlig det. Det er ikke et Games Workshop-spil, som jeg tænkte, jeg har på sikker grund. Bare roligt, det kan vi godt. Og så og åbnede æsken og fik øje på en bunke sprues med, og den der, med små dele, så man ikke bare kan frikke fri, men hvor man skal omhyggeligt skære fri, for ikke at ødelægge sin faceholder og nogle ting. Så jeg var sådan, forbistret. Men jeg glæder mig til at få det brød. Ja, jeg var også trist over den del. Men det skal limes, det skal sikkert også males, og så om et år eller to, så kan jeg spille det. Ah, fedt. Det er godt. Lad os håbe, at hele det her coronastase er over inden, fordi jeg har en af de planer, jeg har, når nu alt det er det over, og vi kan mødes ordentligt igen, det er, at vi skal holde en lokal month of Knizia, og en af de ting, altså, hvor vi skal igennem rigtig mange regn og spil. Og en af de ting, det er, at vi helt sikkert skal have spillet My City, fordi altså, et Regn og Knizia Legacy-spil, hvor spændende lyder det. Og jeg synes allerede, jeg har prøvet ikke at lure alt for meget på, hvad folk siger. Men jeg synes, folk de virker glade. Ja, det gør de. Altså, at det er både meget regner, og også, altså når man nu kigger på, hvordan han plejer at designe spil, så er det sådan lidt, virkelig? Passer de her to ting sammen? Men det virker til, at hans matematiske geni, det endnu en gang, det kommer ud plus. Ej, jeg glæder mig også til at få prøvet My City. Det ser rigtig spændende ud. Det er faktisk også det, jeg har kigget på. Så ja, jeg er med på den også. Og så går jeg selvfølgelig og kigger lidt på den der Vampire Masquerade Heritage. Ja. Jeg synes, det er spændende ud. Det gør Peter garanteret også. For det ene, den overvejer jeg også, han klog i. Jeg har lavet værd med at købe den. Ja. Primært fordi, at ven af podcasten Mike har prikket til mig og sagt, skal vi ikke spille Vampire Heritage? Og så siger Mike, jeg har købt den på Kickstarter, så jeg har alt det lækre loot. Så jeg håber lidt, at Mike og jeg skal få spillet Vampire Heritage, når vi engang må se andre mennesker igen. Det bliver så godt. Det bliver så godt, man. Ja, altså det, jeg synes, der er spændende, det der med, at man kan spille en fuld vampire-kampagne fra middelalder til moderne tid, inden for overskuelig tid, det er... Ja. Jeg er meget hype på det, det må jeg indrømme. Cool. Ja, altså, du er den største, i hvert fald ene. Ja, måske du er top 3 over de største vampire-nørder, jeg kender. altså, et vampire lækker til mig, det er nærmest lavet til mig. Altså, der står nærmest for Peter Briggs. Altså. Præcis. Kære Peter, her er det. Ja. Cool. Nå. Med det, så er vi nået til slutningen af den her episode af Clanky Papsnenser. Find links til de spil, vi har snakket om i dag, samt tidligere episode på papsnenser.dk eller papsgo.dk/podcast. Husk, du kan støtte papsnenser på tier.dk. Vi har haft lidt udu i det, men forhåbentlig så kører det om vores skattevæsen triumvirat, vi kan tvinge noget igennem, som var vi ældre vampires. Hvad hedder de, Peter? Hvad hedder de øverste elders? Vampires? Hvad hedder de bare elders? Altså, alt efter hvordan, antediluvians, hvis det skal være sådan de rigtig gamle. Men okay. Så snakker jeg, vi tilbage. Jeg ved ikke, hvad vi tæller i forhold til skattevæsen. jeg tror ikke, det er tredje generation. Det tror jeg ikke, det er. Nej, okay. Nå. Men forhåbentlig at det er op at køre, hvis ikke nu, så meget snart. Og du støtter os på tier, så kan du være med, når vi trækker lod om en lytter, der kan vælge indholdet af en bonusepisode, som er gratis for alle. Hver en krone fra tier bliver brugt på hosting, bedre optageudstyr og promotion af brætspil som hobby. Du kan finde Papsnenser på Apple Podcast, Spotify, Podimo eller hvor du ellers sender din podcast. Og så er vi på YouTube. Og har du indspark til Papsnenser, er du altid velkommen til at sende os en mail på papsnenser@papsgo.dk. Med mig i studiet i dag var Morten Greis og Peter Brix. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen, Christian Beckmann og Mike Ditlevsen. Mit navn er Christian Bak Petersen, og på vegne af Papsnenser anbefaler jeg maks forsigtighed, når man skal stjæle fra en drage, hvis man vil have mange point i Clank Legacy.